Gud, hej. Kom indenfor til hus 38B. Hej Nina. Længe har jeg gået rundt og let efter noget, der kunne samle mit hjerte igen. Lej, det er os to. Kom ind. Fokus og klar, uanset hvor det var, her der bor Victoria, Frederikke, Nina og mig. Og Victoria bor der, jeg bor der, Frederikke bor her, og Nina bor der. Her bor vi! Frederikke bor her. Det her er min seng. Den har alle billederne. Og jeg bor på den side. Der bliver lavet lektier, så lavet mad, siden det der var, og det har vi altid siddet og hyldet sammen. Det er med. Så vi er til fire, hvor de her flotte fyre, de bor her. Og vi skal lige være en lille smule stille, fordi Patrick er lige spillet kamp, og han tabte desværre, så han er lidt nedtrykt, men det skal vi ikke tage af. Kom indenfor. Patrick, er du okay? Nå, men det er så her, jeg sover sammen med Patrick, hvis ikke vi har flyttet lidt sammen for at få lidt mere plads herovre til vores tasker, så vi skal lige på skole. Så er vi så kommet ovenpå, inde på værelse 4, hvor at, jeg ligger her til venstre, og Simon han ligger herovre sammen med Nina ofte. Så går vi videre til værelse 3 her, hvor de her fire fiskfyr bor inde. Gør de ikke lige så fiskfyr-agtige som også inde på værelse 4, men... Ja, det er sådan, der bor herinde. Herovre har vi Marks seng. Så her har vi Torbjørn, der ligger os over. Han ser sådan rimelig tit, han er pinlig. Ja, og så heroppe har vi Gissel og Markus, der ligger os over heroppe. Herinde har vi Gissel, der ligger med sin skærmtrøje herinde og sover. Så sorterer han på den anden side. Så har vi Toft, der ligger med sin Danmarkstrøje. Og Luchi, eller halsterklæde. Og sin utallige faktisk koldiflaske deroppe. Men det var så værelse 3 som sagt, og nu har vi så set, hvad en drenge bor. Skal vi så se, hvad en piger bor? Det er så værelse 1, vi nåede til nu. Det er så de her skønne piger, der bor derinde. Som I ser herovre til venstre, det er Amandas seng. Hun har en masse fine billeder ind over det hele. Og så herovre har vi så vores søde lille ginger, Celine, bor. Hun har en masse fine ting her. For eksempel en kaffemaskine, som vi er sådan rigtig glade for hele huset. Hvor alle får brygget deres gode kaffe her. Herinde til venstre for mig har vi Julie, der sover her. Man kan også se, at hun har fået også en masse fine billeder op af hendes gamle veninder og venner og sådan noget. Så herovre har vi Mia, som man så kan se, der ikke har særlig meget forstand fodbold. Men det er sådan en anden snak. Men der bor hun også. Nu kan de gøre, hvad de vil. Vi er som vand over ild. Lad dem komme. Hej mor, jeg går rent herned. Det gør jeg ikke derhjemme. Sindssygt! Hej mor, jeg går rent, og jeg har husket varmt vand. Og knipper drenge, han er blevet bøse.